Velkommen til en ny video. Som I kan se på thumbnailen, er det noget, jeg har glædet mig til i 100 år. Og I ved jo alle sammen godt, at jeg går op i biler. Jeg elsker biler. Og i dag skal der ske noget, som vi har planlagt i 2, hvis ikke snart 3 måneder. Som jeg glæder mig helt vildt vanvittigt meget til. Jeg er stadigvæk i skole. Lige om lidt, så får jeg fri. Så skal jeg ind til Kennedy-arkaden. Så skal jeg med tog til Aarhus, hvor Patrick, som de fleste af jer nok kender, han kommer og henter mig i Aarhus. Og så skal vi ned til en bilforhandler, Nystal Simonsen, og se nogle vanvittigt fede biler. Jeg glæder mig sindssygt meget. Og så skal vi til Cool Car Race bagefter os i Aarhus, som er sådan noget charity run, hvor at der kommer nogle rigtig fede biler, og de indsamler penge til nogle forskellige ting. Det kan være børn, som har brug for noget hjælp, og det kan være alle mulige sygdomme og sådan noget. Så det skal vi bagefter. Jeg glæder mig sygt meget, så lad os bare komme afsted. Jeg ved ikke, om I kan høre mig så godt, men så kom jeg til Aarhus. Nu skal jeg så ud og finde, hvor Patrick han holder. Han har lige skrevet til mig, at han holder udenfor. Men hvor fanden er udenfor? Det er jo overalt. Så nu skal vi finde et eller andet at spise, regner med. Og så skal vi afsted til Silkeborg. Og det kan ikke gå for langsomt. Så vi er ankommet til LS. Vi starter bare lige stille og roligt ud. Og vi blev modtaget fantastisk hernede. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige, hvor jeg skal starte. Hvad jeg skal gøre, fordi det jeg render rundt i lige nu, det er min ultimative drøm bare for at eje en af de her biler. Bare en af de her biler, bare så meget som at komme tæt på dem nu, er en drøm for mig, som er gået i opfyldelse. Vi snakker McLaren P1 488 Spider, McLaren 675 LT, og så er der den danske Zenvo, som er bygget her i Danmark. Herover der har vi noget af det mest sindssyge, jeg nogensinde har set. Jeg er også mega fan. Kæmpe fan af Lamborghini. Og så lige sådan en Murcielago der. Det er bare... Prøv lige at tjekke den her vinge her. Prøv lige at tjekke. Se. Det er bare ren carbon. Og så selvfølgelig lige en 918. Porsche 918 Hybrid. Så har vi også lige en rigtig, rigtig fin Porsche Carrera her, som er et collectors item. Det er simpelthen en investering på 4 hjul. Samme som Aston Martin Vulcan. Den er også bare steget helt vanvittig pris, efter den blev udgivet, fordi der bliver lavet så få af dem. Så det er jo simpelthen investeringer
4 hjul. Hvis det stod til mig selv, så jeg sover hernede. Men det kommer ikke lige til at ske. Endnu en 675 LT. Det er vanvittigt. Jeg lever i himlen lige nu. Nu har vi rendt rundt heroppe ved Lysdal Simonsen, og det har været en af mine virkelig... Stop nu, mand. Hvor kom jeg fra? Hvad skulle jeg til at sige? Ja. Det har været en kæmpe oplevelse. Ikke nok at se den der Aston Martin Vulcan, som jeg tænker er den eneste her i Danmark. Så har jeg for første gang set en af mine drømmebiler, Porsche Carrera GT, som har valgt lige her. Fantastisk flot bil, og så selvfølgelig en McLaren P1 også. Havde jeg ikke lige regnet med, at jeg skulle se i dag. Men virkelig, altså, vi snakker toppen af biler, der holder heroppe. Tak til Lysdal Simonsen, fordi at vi må komme herop og filme lidt. Og nu kan jeg se, at han er ved at blive lidt utålmodig derovre, så nu skal vi over og have noget at spise, og så skal vi til Aarhus. Det er det, vloggen den handler om. Du skal da kraftedeme ikke komme herover. Det bliver en mega fed video, det her. Jeg er fucking mange for Vips. Det skal ikke være bange. Der er ikke en skraldespand herinde. Nej, vent, det er en bil. Den er overvældet. Ja. Den prøvede at lande i mit øje. Jeg tror, det er den i sådan en mikro, der kørte dernede. Hvor nu, siger du? Hvad er det nu? Hvor nu? Nå, nu bliver vi færdige i Silkeborg. Nu sætter vi kursen imod Aarhus og Cool Car Race. Som I kan se, så er vi kommet til Cool Car Race. Mega fedt arrangement, men der er simpelthen så mange mennesker. Der er også meget musik, og jeg vil ikke blive copyright strike på grund af det. Ja, det er fedt nok, men hvis man skal se sådan noget her, så skal man se det i virkeligheden. Den største oplevelse, det var nok Lysdal Simonsen, fordi der havde vi tid til at gå rundt og kigge på bilerne og filme bilerne. Og så alligevel også deroppe, så var jeg helt vildt. Da jeg trådte ind i det der showroom, der, altså,
jeg kunne ikke rigtig finde mig selv, vel? Altså også fordi det er noget, jeg drømmer så meget om, og det er noget, jeg håber så meget, jeg kommer til at opnå en eller anden dag med mit liv. Kom så, mand! Ja, se, så snakker du. Lad os lige høre. Må du høre? Nej, han er strejf, han står ikke skide. Nå, nu er vi på vej hjem fra det her Cool Car Race. Jeg gjorde mit bedste for at filme noget. Som jeg sagde derinde, at der var meget copyright musik, og jeg tør ikke rigtig at tage nogen chancer med det. Det den er, udover han er inde og købe noget drik. Og efter det, så skal vi bare hjem, så skal jeg kigge noget af det her footage igennem, som jeg har fået filmet. Og så håber jeg på, at det hele det kan blive til en vlog. Det tænker jeg nu nok, det kan. På en eller anden måde. Nå, så kom vi sgu en tur ud til Striben. Jeg besluttede mig for at lægge de her 2 vlogs sammen. Det var egentlig meningen, jeg ville have filmet separat. Men nu lægger jeg dem altså sammen. Og nu er vi ankommet til Striben, så nu skal vi ud og kigge på nogle fede biler og noget fedt race. Og sjovt nok også lige en fed Camaro. Men damn! Er det en R32 Skyline? Er det ikke den for Aalborg? Jo, det er den for Aalborg. Fuck, den er clean. På græsset. Fuck, den er clean. Damn. Prøv at se den der læg. Fuck, hvor får I se det. Shit, den er vanvittig. Ja, så galt nok det så. Hold øje. Det Jeg er lidt over det hele. Nu er jeg kommet hjem. Eller, det gør jeg altså faktisk for 5 dage siden. Jeg er lige blevet færdig med at redigere vloggen. Sindssyg vlog. Jeg håber virkelig, I kunne lide den. Nu er der ikke så meget andet end at sige tak for, at I så med.
husk at like den her video. Og til jer nye subscribers, velkommen til kanalen. Der kommer mange flere videoer og vlogs og alt muligt kommer der. Så bare bliv hængende på kanalen. Nu vil jeg slappe af og nyde det. Sådan nu. Jeg er jo sund. Velkommen til kanalen. Like den her video, hvis vi kan få over 30 likes. Det kunne være mega fedt. Så er der ikke mere at sige. Tusind tak fordi I så med. Vi ses i en anden video.